Thank you.
lam. Ej, hvis vi sætter det her. Det skal vi selvfølgelig ikke, når vi lige skal til at varme bord op. Det er nok lidt dumt. Jo jo, fordi jeg ved ikke godt, hvordan vi varmer ham op. En ny øvelse. Yes. Thank you.
med benen. Så bliver han jo dumt. Nå, det er en. Hvad skete der? Hvad helst?